Undskyld. Men ved du, hvor der ligger en hæveautomat? Man slog en danser ihjel, da lægerne valgte at fjerne benene på mig. Så nu optræder jeg kun på strået. Folk siger, at hvis man har en lille tisser, så kan man ikke tilfredsstille en kvinde. Jeg har ikke nogen lille tisser. Det kan da godt være, at jeg kun har et øjenbryn. Men derfor kan afkaldt ned og mamme stadig godt spille på skier. Hvis jeg ikke bliver ballets dronning, så siger jeg kraftede mig på en gemen kuse. Min læge siger, at jeg ikke må køre bil med den her maske. Der er alt for mange blinde vinkler i. Den der så jeg for eksempel slet ikke. Man slog en danser ihjel, da lægerne fjernede benene på mig. Det kan jeg jo ikke leve af. Jeg vil ikke se den. Jeg vil ikke se min kollega med. Det går nemlig at lede efter en hæveautomat. Folk kalder mig for Mr. Las Vegas. Hvorfor? Jeg kan springe rigtigt. Du ved ikke, hvor Bøle er, vel? Okay. Der kunne til Kimte bede sin kvinde om at stille træskoene, så han kan slå en pløk igennem hende. Der må jeg sgu have hende om. Der græd jeg. Det kan da godt være, at jeg kun har et øjenbryn. Men hvis der er nogen, der kan kortslutte en Ford Toyota 2.0, så er det havkatten. Og det gør jeg ved hjælp af kun et øjenbryn. Det kan sgu da godt være, at Hitler ikke inviterede bunden, mand. Men jeg inviterer kraftedeme med min kvinde hver aften, mand. Kan I så, mand?